Mine damer og herrer, I skal nu til at se det sidste afsnit af Leftover. Et eventyr, der startede i Viborg, som nu slutter på Tåsinge nede på gymnastikhuset. Det er ved at nå sin ende, og det er lidt sørgeligt, men der er stadig lidt jazz tilbage på programmet. Så hvis I stay tuned, husk at like og subscribe, så sørger vi for de to sidste ting, der er tilbage på programmet. To ting tilbage på programmet nu. Tre. For det første, så er konkurrencen jo officielt. I hvert fald muligheden for at skrabe point til sig. Slut. Vi skal være her hele aften og sove her til i morgen. Så det her det er sådan set endedestinationen. Men vi har lige en ting, vi skal nå herude. Og det er bare lige at lave en lille kort session i baghaven derovre. Eller forhaven, det er hvordan man tager det. Med, hvad hedder det, med sundet i baggrunden dernede. Det bliver rigtig nice også. Så vi skal lige boppe den lidt op. Eller ikke boppe den op. Altså, I behøver ikke at lave noget vildt. Det skal bare lige være lidt flot. Ja. Så er det fint. Vi holder det relativt kort. Ja. Får det i kassen, og så er der styr på det. Og sådan blev det. Den blev boppet op for slap, som Tobias Kopborg så smukt kunne formulere. Hvor mange meter bane er der her? Der er en 18 meter, en 15 meter og en 9 meter. Det var nyt spring der, og jeg havde lige prøvet en masse forsøg på den, foran den sidste spring. Pisse fedt. Drenge, for det første, fuck hvor har det været sindssygt siden i onsdags. Altså det føles som om det er fucking 14 dage siden vi tog på tur. Fuck hvor har det været nice. Det har været fucking nice fra start til slut. Altså alt fra Nørre Søbad til Fjorden Hus, det jeg skal fandme komme efter. Det har været sygt. Skal jeg lige fortælle lidt om de her tal, der er her i? Jamen det synes jeg, du kan. Jeg kan da fortælle så meget, at det ene hold har løst 102 challenges, og det andet hold har løst 112 challenges. Det ene hold har fået en tatovering, det har det andet hold ikke. Det ene hold har spist en rå fisk, det har det andet hold også. Det er fuldstændig vanvittigt, det her resultat, jeg står med i den her kuvert. Begge hold har fået over 2.500 point. Men det er faktisk ikke det, der er det sindssygeste. Der er 66 points forskel på jer. Vinderen af Leftover med 2.598 point er... Hold 2! Sådan! Skål, man! Skål, man! Skål, man! Skål, man! Altså, bare kaste på mig, bare gør det alligevel. Bare jeg lige gået.
Nu er der ikke mere tilbage. Det var det. Liftoff 2020. I måtte vente et helt år, og det er fandme røvet gjort. Det er vi kede af, men hey, det bliver sgu da fedt nok. Og apropos fedt, så skal der lyde et kæmpe, stort, fedt tak. Et tak til alle, der hjælper os afsted på tur. Et tak til alle vores sponsorer. Et tak til vores hjælpere, Rasmus Beider og Niels Velblund. Og tak, tak, tak til jer kameramænd, der var med os på tur. Uden jer, så ville det her ikke blevet til noget. Vi hyggede os. Det håber jeg også, I gjorde. Det var fedt. Stort tillykke til hold 2 med sejren. Pissegodt arbejde, drenge. Nej, det tror jeg ikke, jeg havde. Jeg troede, at de andre de var foran, på grund af, at de havde fået den der skide tatovering. Men altså, vi har ikke kunne udføre flere channelses, end vi havde gjort nu. Vi har kørt fra morgen til aften. Fuld smadret. Med de gutter, vi har med. Kjev, troede du på den hele vejen, eller hvad? Nej, det gjorde jeg virkelig ikke. Jeg troede lige fra, da vi så et andet hold, fik lavet en tatovering. Jeg havde faktisk givet op. Så skulle vi bare have det grineren. Men ja, fuck, det er sindssygt. Det har jeg godt nok ikke regnet med. Det synes jeg godt nok er fucking grineren, mand. Men jeg synes bare, det er sindssygt at tænke på nu, at alle de gange, hvor man har tænkt, kan det ikke være ligegyldigt, at vi lige gør det? Det har bare overhovedet ikke været ligegyldigt, når det kun er 65 point. Det er ikke meget, hvor vi har sådan sagt, det altså den der fucking rævehal, vi fandt helt selvfølgelig. Hvad gav I den? Hvad gav I den? Det er jo helt sindssygt. Fuck, den er fed, den her. Nice. Ja, den er sygt nice. Jeg har fået 2 ekstra medaljer, fordi jeg æder klamme ting og sådan noget. Så. Hvor mange point giver et brandmærke med den her? Lige på låret. Du Altså, det har alligevel kostet min tatovering. En er blevet klippet skaldet, blot hår og næsten en plet på straffeattesten. Og vi har bare hygget os. Jeg tror, alle mine efterskoleelever de kommer til at blive hammermisundelige på den her. Jeg var godt nok også misundelig, da jeg så, at de fik dem til Norge. Og det er, jeg kunne godt finde på at få den her som en tatovering på låret. Om vi har vundet eller ej. Kan man ikke? Nu så jeg frem til den, og vi fik aldrig en tid. Men den kunne godt sidde. Godt sidde hernede. Det kan vi noget ind i bålet. Jeg vil godt bede om at komme på hold med Arne næste år. Ja, I skulle have den der piercing der alligevel. Piercing er sådan en 3,5 forlønner. Jeg tror sgu ikke engang, det var det. Hvis vi havde taget piercing og salto fra en soundbox. Så vi gjort det. Fuck, man. Jeg lige har lavet en lukke for fuld på en cykelstier, og det har fået piger. Ja, eller bare strakt ned over broen. Der er så mange ting. Du må have været nede ved stranden. Den havde talt. Ja. Nej, vi kunne også bruge piercing. Den gav kun 15 år. Vi sagde, at det var bagklog, men vi valgte jo i dag, at vi ville hygge os frem for. Og det har vi gjort. Skål, drenge. Om 6 bare har jeg glemt det her. Skål. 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 Sk